Jeg sidder her sammen med Aske. Han er en chefdreng. Han er mellem halvanden og to år. Og han skal være her i 14 dage. Og hvad er det? Hvad er hans udfordring, kan man sige? Jamen, prøv at høre, det er egentlig simpelt. Fordi at vi skal egentlig bare have finpudset Aske omkring alt det her ting. Aske har rent faktisk det, at han kan godt ligge stille og roligt. Det kan I jo se her. Han kan også godt ligge indenfor stille og roligt. Han er egentlig en gemytlig fætter. Altså en rigtig god schæferhund, der hviler i sin krop. Men han hviler ikke i sin sjæl. Og hvad mener jeg så med det? Det mener jeg det, at lige så snart han for eksempel kommer ud, altså bare ud herfra, eller ud fra bilen, eller ud fra sin boks, eller ud fra inden for os, altså uanset hvor han kommer ud fra, så skal han være andet sted. Du. Lidt ligesom Kasper Christensen i Husk Lige Tandbørsten, kan du huske det? Eller sådan noget, ikke? Og den ro skal han jo egentlig have og lære ind i sjælen. Og så har han også sådan en åndssvag ting, som er skide irriterende. Det er, at han går en halv hund foran os i hver tid. Og det er jo fordi, at han gerne vil frem og se alle de her ting. Nej, hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Så når man går tur med ham, så går han egentlig sin tur, og vi går vores tur. Man kunne lige så godt lade være at gå tur sammen. Altså, fordi han går sin tur, og så går vi vores tur. Og det er jo ikke meningen. Så derfor har jeg også, ligesom de fleste andre hunde, givet ham 10 meter lang snor på. Og nu går jeg en lille tur med ham lige om lidt. Til gengæld, så taler jeg kun med ham. Det vil sige, at jeg arbejder overhovedet ikke i snoren med, om hvad han skal gå pænt, eller hvad han ikke skal gå pænt. Han skal egentlig mentalt ind i hovedet gå pænt. Og det skal kunne betale sig. Og det gør jeg egentlig ganske simpelt ved, at om lidt, så går jeg ud af lokalet her. Beder ham om at gå med. Beder ham om at gå pænt, altså gå plads. Så ser vi, hvordan han gør det. Så går jeg ganske kort herud på marken, og så siger jeg lige, hey, sæt dig lige, vent lige, og så får han lov at tisse og brudt. Det vil sige, for at opnå det, som han gerne vil jeg gerne have, at det er, at han går pænt og ordentligt. Og det gør, at der er måske 50 meter mere der, ikke? Og det er sådan, vi starter lige så stille og roligt. Men han skal altså lære at få ro i den her sjæl og kigge efter, at det er mig, der sætter gang i, altså mennesket, der sætter gang i alle de ting, han gerne vil have. Og det er sådan, vi gør det, lige så stille og roligt. Så skal vi gå og kigge på det, dreng? Hva? Skal vi gå og kigge på det? Ja, skal vi slå en brud? Ja, det skal jeg. Så følg med i gang. Ja, det forstår han godt. Kom. Kom, dreng, kom. Så stopper jeg lige. Sådan der. Kom da. For at han ikke bare pisker og flytter ud. Aske. Aske, kom. Går jeg lige væk. Sådan der. Går lige væk. At han ikke skal komme ud i alt det her, at vi går tur samtidig med, at det er, at vi tisser og brutter. Fordi så kan det jo betale sig for ham, at hvis jeg går med, så kan det betale sig bare at gå med næsen i jorden evigt altid og alt det her. Og det gider vi egentlig ikke, før at vi har lært at også være til stede. Så det er det. Kom her, kom. Men jeg bliver altså stående her, det siger jeg godt tur med ham. Og det vil sige, at han har det. Det vil sige, at Askes familie har været her på en fast track. Det er mor og far og tre piger. Og han kan rigtig, rigtig mange ting. Han kan også de her godbidstræ. Han kan også arbejde, selvom der er de andre hunde og alt det her. Og så det er som sagt en finpudsning af ham. Så tuller han rundt her sammen med, så det er det.
Skal vi arbejde med det her, så vi også er i bedre, der er til.